vort kære, rolige fædrehjem, vi skulle for evigt savne. Der åbnede mamma sit vindue på klem og råbte på vores navne. Emil og Peter, hvor skal I hen? Hvad gør I med bogen på gaden? Skynd jer nu straks herind igen, nu kommer Dorte med maden. Betuttede begge to vi stod, hvor rejse gik rent i glemme, og uvilkårligt lystrede vor fod den moderligt myndige stemme. Min vrede nedslog hendes blide røst som lynstrålen i egestuppen. Jeg druknede min sorg og fandt min trøst på bunden af sagosuppen. Dette citat fra børnedigtet Flugten til Amerika af Christian Winther repræsenterer Biedermeier-litteraturen, der i sin grundtræk søger at fremhæve det gode i hverdagen. Biedermeier er et tysk begreb, der betyder spidsborgerlighed. Biedermeiers stemning i Danmark er indbegrebet af hygge og følelsen af idyl og harmoni. Et typisk billede på Biedermeiers stemning kunne være en søndag tilbragt sammen med familien i det idylliske, harmoniske hjem. Et typisk træk for Biedermeier-litteraturen er grundtanken ude godt, men hjemme bedst. Hvilket også afspejles i digtet Flugten fra Amerika af Christian Winther. Her er det den unge, naive, men opriske dreng, der grundet utilfredshed med sine vante omgivelser, ønsker at drage mod det forjættede land Amerika. Her lykkes det ham at overtage sin bror at tage med, men ved lyden af deres mors hjemmelige, fredelige og kærlige stemme, falder ønsket om at drage afsted fra det vante og kendte straks bort, og de vælger at blive hjemme. Biedermeier-litteraturen søger nemlig tilbage til det vante og hyggelige hverdag, ved at fokusere på motiver som familiehygge, idyl og harmoni. Biedermeier-litteraturen skjuler dermed også bagsiden af medaljen og vender øjnene bort fra det mindre glædelige og harmoniske ved udelukkende at fokusere på det idylliske og fredelige. Fortællerholdningen i Biedermeier-litteraturen er meget positiv og opløftende, og Biedermeier-tanken udspiller sig i litterære værker som Børnesalmen, Eventyret, Romancen og Vaudeville, hvor et vilden kan sammenlignes med en moderne musical. Fælles for de Biedermeier-litterære værker er, at de alle ender godt. Igen vender man tilbage til harmonien og idyl. Man kan på den måde argumentere for, at Biedermeier-stilen indeholder en naivitet. Man nægter at se den triste sandhed i øjnene og overbeviser sig selv om, at enden altid er god.